Den sidste, vi skal lytte til, det er en rigtig nær ven af mig og af kirken her. Det er Jørgen Brøjner fra Familiekirken i København. Jørgens kirke er også med i Christian Outreach Center i bevægelsen, som vi er en del af, og vi deler derfor i den grad vision og drøm med hinanden. Så det er rigtig skønt at have dig her, Jørgen. Du er kommet hele vejen fra København. København er jo langt væk, synes vi jyder. Synes vi ikke det? Altså, det er rigtig langt væk. En helt anden kultur. Jørgen, vil du ikke komme og give os en hilsen her? Værsgo. Ja, tak for det. Men Hobro er lidt tættere på for København til gengæld. Yes. Okay, jeg vil gerne sige tillykke med jeres rigtig flotte lokaler, som I har fået her. Også fra Familiekirken i København. Og jeg har selv ved selvsyn i går og her i dag set, hvordan nogle af jer bare har, eller mange faktisk, har været her og arbejdet lige til det sidste for at få det til at lykkes. Og jeg synes bare, at det har været rigtig flot at se, så det er et fælles vision, et fælles projekt det her. Så Claus og Linette, I har bare en rigtig god menighed, nogle gode folk, det kan man så se, så det er virkelig godt. Jeg vil også gerne sige, at lokalerne, det er jo selvfølgelig kun rammerne. Og derfor kan man godt sige, at det virkelige arbejde, det er først lige begyndt, og det er lige sat af her. Det er som om det er affyringsrampen til at kan komme videre ind i det, som Gud ønsker. Og vi er jo selv, som du nævner, sammen med jer, en del af Christian Outreach Center Danmark. Og vi har et fællesskab sammen, som er mere end bare 2 selvstændige kirker, der er sammen. Og vi har en fælles vision, og det er netop at se ikke bare én flot kirke, der bliver bygget, og der sker noget. Vi må se mange kirker blive bygget, ligesom den her, rundt om i hele Danmark. Er det ikke sandt? Jo, amen, det er nemlig det, vi ønsker. Jeg vil lige spørge igen, er det ikke sandt? Jo, det er sandt. Og jeg skulle også bringe en hilsen fra jeres familie over i Familiekirken i København. Og det er sådan, at vi havde jo en fantastisk konference her sammen med jer her sidste år for Christian Outreach Center Danmark. Og vores folk var virkelig, virkelig glade for at møde jer og være sammen. Og vi kommer igen her til maj, og så skal vi have endnu en god konference, der bliver rigtig, rigtig spændende sammen. Og jeg vil også personligt sige, at jeg er virkelig glad, Claus, for det fællesskab, som jeg har med dig. Jeg synes, vi har et helt specielt fællesskab sammen. Vi har faktisk et rigtig tæt fællesskab. Vi har boet på utrolig mange hotelværelser sammen. Vi har endda sovet i dobbeltseng sammen. Men det er vi ved at få ændret, så når vi nu er sammen på hotel, så tager vi enkelt senge. Fordi at fællesskabet kan også blive for tæt, ikke? Men jeg vil sige, at vi har et godt fællesskab sammen, Claus. Det har vi virkelig. Og du er også en stor støtte for mig personligt. Og Linette, du fylder også meget i Karin og mit hjerte. Og vi ved, at du også bare er med og står bag i arbejdet. Så vi er virkelig glade for at kunne stå sammen på den her måde. Og jeg har altid ønsket mig at have et sted, at være en del af en menighedsfællesskab, eller en bevægelse, eller et kirkesamfund, som ikke bare er et fællesskab, men også er et arbejdsfællesskab, hvor man rent faktisk arbejder frem mod den samme vision. Og Claus, det synes jeg bare, jeg har fundet i dig, og også manden ved siden af der, Kevin, at vi står virkelig sammen. Vi er godt trekløver nu her, og vi arbejder sammen på, at vi må se, at Danmark bliver fyldt med nye og levende, moderne og relevante kirker. Og ved I hvad alle sammen? Det skal nok lykkes. Tillykke.